Det er, vi er for en tragisk begivenhed, men vi er samtidig over hele verden at demonstrere imod det og sige, vi vil ikke bare lukke vores øjne over for de bomber, der lige nu falder ned over Gaza. Og det sker altså over hele verden, og det sker altså på tværs af religion. Vi ser tusindvis af jøder på gaden i New York sige, vi accepterer ikke Israels bombardementer af palæstinenserne. Vi accepterer ikke, at palæstinenserne skal slagtes i jødedoms navn. Vi vil hellere have et Palæstina, hvor jøder, palæstinenser, kristne og alle andre kan leve frit og fredeligt side om side, som de har gjort så mange tusind år før. Lad os få et frit Palæstina endnu en gang. Viva Palestina! Viva!